Jeg kan sgu godt lide, at her for 2-3 dage siden, der kunne man gå i shorts, t-shirt, hun er nødt til at have jakke på og lange bukser. Det er det, man kalder det danske vejr, mand. En dag så er det pissehamrende godt, og en dag så er det bare rent lort. Det er ikke fordi, at der er sat på himlen. Solen skinner, men det blæser og noget. Der er sgu lidt koldt, der er lidt køligt. Det er ikke fordi, der er smask koldt, men det er lidt køligt her. Men jeg var her på biblioteket. Jeg var lige over og købe noget, og se at låne en film eller så spil. Se på nogle bøger eller sådan noget. Ej, det gas. Selvfølgelig ser jeg sgu ikke på bøger, men det vil jeg lige gøre. Så det bliver faktisk en vlog på den måde. Jeg har ikke så langt derhen. Det tager det 2 minutter går den. Det ligger lige om bag det der. Men vi ses bare senere i vlog. Kom nu. Ja. Hej. Så er jeg kommet ind på biblioteket. Vi skal være lidt stille herovre. Nu er jeg kommet over, nu vil jeg lige finde nogle ting, så viser jeg lige det bagefter. Tak. Jeg har ikke lige kunne finde noget, så det var lort. Så tror jeg bare, at jeg smutter hjem her igen. Det var en lille kort vlog. Lidt kedeligt, lidt rent. Jeg er nybegynder, og det skal jo bruges. Så I må fortsætte en god dag. Husk at like, subscribe. Så bliver vi fucking glade, og det bliver en fucking bedre video. Og som vi siger, Canada, Bubba-ti-dav.